Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. I dag skal vi tale med Thomas omkring hans tro og hvorfor han er luthersk. Det er sådan lidt temaet til i dag. Velkommen til, Thomas. Tak skal du have. Vil du bare ganske kort komme med en præsentation af, hvem er du, hvor er du, din civilstand, hvis du har lyst til det, og fagligt måske? Ja da. Jamen, jeg er gift med Sissel. Vi har to børn. Sissel har været hjemmegående i de sidste 4 år, og er nu sygeplejerske på om aftenen. Så vi prøver sådan at holde det på den måde, at hun arbejder sådan 2 gange om ugen, og så har jeg dem, når hun er på arbejde. Så vi prøver at holde dem hjemme. Det er et meget, meget spændende projekt. Derudover så er jeg præst i den danske folkekirke i Fredericia, Sankt Michaelis Kirke, som er et enormt spændende sted at være. Der er mennesker møder Jesus, og kirken bliver fuld om søndagen. Og i det hele taget er der også bare en by, som ja, hvor vi nyder stor sympati hos folket. Og det synes jeg er dejligt at være en del af. Så er jeg også landsformand for Indre Missions Ungdom, så det er lidt min fritid. Og det er sådan lidt, jeg ved ikke, om det er sådan et stædigt fastholdelse i sin evige ungdom, eller hvad det handler om, men det handler også lige så meget om, at i præsteløftet står der, at vi skal være med til at uddanne, og i hvert fald den ungdommens kristelige oplæring. Så det er lidt min måde at komme lidt mere ud over rampen på, end blot konfirmanderne. Så det er sådan det, jeg... Ja, det er sådan det er meget hovedtræk, det jeg står i nu. Ja, vi går også lidt mere ind i din personlige historie. Man tænker, det kan være ret lige, at man har sådan et ganske kort overblik, hvem er det, vi har lyttet til lige her nu. Helt sikkert, helt sikkert. Men altså, jeg tror, det er vigtigt, det der med at fastholde ens ungdommelige identitet. Altså, min kone og jeg sad og så en krimi i aftes, og så var skurken der, da han var så død på et tidspunkt, så siger de så, at han var 45 år. 45 år? Vi er sådan 44. Altså, så gamle er det vi da ikke, når vi så hans udseende. Ja, jeg er kun 35, så der er nogen, jeg møder ikke så ofte længere, men har mødt den der med, kan man egentlig godt være så ung og være præst? Det går godt indtil videre. Ja, lige præcis. Det er så godt. Ja, jeg er så heldig, at jeg har en del ældre, som jeg får lov til at besøge, og de synes, jeg er meget ung. Det er godt. Ja, det er altid skønt. Ja. Yes. Ja. Thomas, kan du sige lidt om din troshistorie? Hvor kommer du fra? Hvordan har det været med til at forme din tro, hvor du er i dag? Ja, det vil jeg meget gerne. Jeg er fra Hirtshals af, og for nogen der er det jo et meget stærkt kendemærke. Altså en særlig ånd, vil nogen sige, over det område. Det er der nok noget om. Der er i hvert fald mange præster, der er kommet ud fra Hirtshals af. Jeg er så en af dem. Jeg er opvokset i en god, sund intermissionsfamilie. Og det er sagt meget positivt. Jeg ved godt, der er nogle gange der kan være tendenser til, at det skal man lære at tage en afstandstagen frem. Det har jeg ikke nogen behov for overhovedet. Det har været godt og trygt at vokse op i det. Til trods for, at jeg har en opfatter en i min barndom som egentlig meget tryg, selvom jeg har haft en meget svær skolegang med mobning og andre ting. Men det at have et godt fundament derhjemme, dels med gode forældre, men også med et godt afsæt i det åndelige og det kirkelige, det tror jeg i høj grad har været med til at forme mig meget positivt og selvstændigt også til at være der, hvor jeg netop står i dag. Men sådan den tidlige del af min troshistorie, der tror jeg, jeg vil karakterisere mig sådan lidt som en forblindet pietist. Måske forblindet naiv pietist, vil jeg nok gå så langt. For det var jeg altså virkelig højt i den grad pietist i min ungdom. Og det hænger nok også sammen med, at man som ung gerne vil sørge for at være radikal i en eller anden grad. Og der er jeg med i hele skolen. Ja, jeg var formand for Indre Missions Ungdom der i Hirtshals, og var glad for det, og vi havde også et godt fællesskab, slet ikke det. Men det var der med til også at forme mit syn, måske i høj grad på verden udefra, uden for at være en forblindet naiv pietist.
Da jeg skulle konfirmeres, der gik jeg til præst hos to forskellige præster. Den ene præst, det var den klasse, som det var fuldt klassen, som vi skulle, som jeg gik i. Men jeg ville gerne konfirmeres i den sognekirke, som vi var en del af i Hirtshals. Og det var jeg glad for, så jeg gik til holdundervisning hos den her præst, som jeg synes, jeg var meget uenig med. Og så var jeg enig i konfirmandundervisningen hos vores præst, som jeg var meget, meget glad for. Så nogle gange så tog jeg spørgsmålene, eller nogle af de spørgsmål, jeg stillede til præsten i ene rum, og tog med til undervisningen med klassen, og grillede hende lidt. Og jeg tænkte, jeg har nogle gange tænkt, jeg ved, om hun bare synes, jeg var virkelig irriterende. Men så fandt jeg faktisk et brev her fra hende, som hun havde sendt til mig, det har jeg fuldstændig glemt, men hvor hun spørger mig, må ikke du skal være præst? Og det var faktisk også lige præcis i den periode, hvor jeg fandt ud af, jo, det er det nok faktisk, det jeg skal være. Så det var omkring 7. klasse, jeg fandt ud af, at det er den vej, jeg gerne ville gå. Og det var sådan omgivet med en vis form for blufærdighed, netop fordi det var svært i skolen. Men jeg husker dog, da jeg så kom op i 10. klasse, der var posen ligesom med elever på en rystet. Vi var på sådan en introtur. Vi sad i et tog, hvor alle sidder tæt på hinanden, og så sidder jeg sammen med en klasselærer, der spørger, hvad hun var studievejleder, nemlig, hvad er dit efter at blive? Jamen, jeg vil gerne være præst. Og så råber hun, præst! Vil du være præst? Ej, hvor fedt! Råber hun ud over det hele. Og det, jeg tror, den scene, den sådan printede fast i min bevidsthed, fordi nå, okay, det er jo også det er en af os anerkendt af andre end blot de hellige, om man så må sige. Så det gik jeg efter, og det var jeg meget klar på, at det skulle jeg være, og jeg glædede mig til det. Det var det eneste, jeg kunne forestille mig overhovedet, jeg skulle bruge min tid på, det var præst. Så da jeg var færdig med gymnasiet og havde lige taget et enkelt friår for at være klar til det år, hvor menighedsfakultetet i Aarhus, de to elever ind, der skrev jeg mig op. Det var 2009. Og jeg er ret overbevist om, at altså, Dansk Bibelinstitut og menighedsfakultetet, de sidder altså på de bedste teologiske uddannelser i Danmark. Og det siger jeg ikke kun, fordi altså, det er rigtig god undervisning, man får netop de to på de to anstalter. Men det er i høj grad også, fordi netop på menighedsfakultetet får lov til at kigge ind og være en del af et konfessionelt miljø, som står på konfessionel forskning. Og det får man så 4 gode år ud af. Og så bagefter, så kommer man så over på universitetet og tager sin kandidatuddannelse på Aarhus Universitet, hvor det er en sekulær sammenhæng med sekulære referencepunkter. Og det har jeg virkelig bare været glad for, fordi det netop har givet et ret stort udsyn til sig selv i nogen grad. Og så vil jeg bare sige, at det også har, altså, der var nogle ting, som jeg var rigtig, rigtig glad for på menighedsfakultetet, for eksempel den bibelske teologi, det var virkelig, virkelig godt. Og den systematiske teologi på Aarhus Universitet var virkelig, virkelig godt. Altså det er sådan den tanke, jeg har omkring det sådan uddannelsesmæssigt. Ja, så, men altså, da jeg startede på menighedsfakultetet, der var jeg stadigvæk den her forblindende IUP-artist, som gik ind i klasselokalet der, og jeg stødte på et helt fremragende udtryk af en mand, der hedder Michael Reeves. Han skrev sådan en virkelig fin bog om treenigheden, der hedder Den Smukke Gud. Han skriver i en anden bog, at i de første par år af sit teologiske studie, der lider man af teologisk pubertet. Og det vil jeg sige, det gjorde jeg også. Altså de år, hvor jeg har vidst aller, aller, aller mest om teologi overhovedet, det var det første år. Nå, ikke for mig, jeg er da klog. der var ikke det, jeg ikke kunne svare på. Men samtidig så var jeg også taget alt det der med mig fra min skolegang, med at jeg har altid været en af de eneste kristne på min overgang. Jeg har altid skulle på en eller anden måde stå i defensiven over for den kristne tænkning, og især hvad angår sådan videnskabs. Naturvidenskab, som jeg i nogen omfang fandt fuldstændig modstridende over for hinanden. Altså jeg regnede naturvidenskaben, og især det, der har at gøre med altings oprindelse, som et form for plot mod kristendommen. Og derfor så havde jeg simpelthen også samlet mig til huse af diverse kreationistiske argumenter for hvorfor for ung jords teori og alt muligt andet. Hvor jeg nok i dag ikke lige helt ved, hvor jeg står i det spørgsmål, det arbejder jeg stadigvæk med. Men på det tidspunkt var jeg meget klar. Og det, da jeg så møder
på menighedsfakultetet en underviser, som jeg har tillid til, der præsenterer og siger, at der er en god grund til at købe ind på Big Bang-teorien, evolutionsteorien og alt det der, og få det til en eller anden grad at passe ind i den kristne fortælling om skabelsen. Der blev jeg sådan ramt, jeg plejer at beskrive det på en måde, at det var ligesom at blive angrebet inden for murene, for jeg følte mig beskyttet, men det der, det var på en eller anden måde det, jeg ligesom havde defineret som ja, det er hårdt at sige hedenskaben, men i min pietistiske tankegang, så var det jo det. Og så netop opleve og høre, at der er nogen, der egentlig går med på den bølge, det her vidste jeg godt, der var, men at det ligefrem var så kloge folk, og endda også en ret stor del af, det, af den kristne verden, den konservative verden, som købte med på det, det kunne jeg slet ikke forholde mig til overhovedet. Så der var et eller andet, der blev smadret ind i det der. Samtidig så var jeg også sådan på vej ud i sådan lidt at finde og undersøge sådan lidt mere karismatiske miljøer, og synes, at det var enormt spændende. Men samtidig med, at jeg begyndte lige pludselig at opleve, hov, der er en anderledes måde at tænke på, der er egentlig noget her, der ikke helt stemmer med det, jeg troede, og så være i en karismatisk sammenhæng, hvor der bliver lagt enormt meget vægt på følelser og sin egen tolkning af disse følelser ud fra en sådan åndelig oplevelse, og at det skulle være åndelige oplevelser. Det smadrer i høj grad min ståsted og min tro næsten. Altså jeg blev i hvert fald kulkasket ja, nærmest ekspederet direkte ud i en meget voldsom anfægtelse og tvivl. Og det var ganske, ganske ubehageligt. Det var ikke fordi tvivl på den måde har været fremmed for mig, det har jeg oplevet gennem hele min barndom, at være i tvivl. I nogle omfang, der har jeg jo, der har jeg altid godt kunne identificere mig med apostlen Thomas, som jo fejlagtigt for mig at se, at de kaldte tvivleren Thomas, men selvfølgelig han tvivler, men der er også mere at sige til ham. Men den her tvivl, der har altid boet i mig, men ikke i det her omfang overhovedet. Og man kan sige, at altså for mig, det at blive luthersk, det var redning for min kristne tro. Og altså det kan jeg sige med ret stor sikkerhed. Hvis ikke jeg havde fundet hvile i den lutherske lære, så havde jeg ikke været kristen i dag. Det er simpelthen ikke muligt. Og det siger jeg, fordi at min tvivl sådan gik på sådan to fronter. Altså den ene front, det var at finde Gud overhovedet. Og den kan jo så føres meget længere ned i det. Jamen hvis, altså kan jeg overhovedet regne med det, som folk fortæller mig om Gud, altså de oplevelser, de har, når mennesker stiller sig op på scenen i en kirke, og en del af det er, og fortæller mig en profeti, eller forklarer mig om et eller andet, de har oplevet, et syn, eller nogle billeder, eller et eller andet. Hvordan ved jeg, det er rigtigt? Altså, der er jo 100.000 årsager til, at man kan stille sig frem og skulle fortælle om sine åndelige erfaringer, som ikke nødvendigvis har noget med Gud at gøre, men som kan lige så godt have at gøre med, at en overses får status, eller at man bare virkelig gerne har så stor en iver og lyst og længsel efter at have en åndelig oplevelse, at man så også får den. Det er jo psykologi. Så hvordan ved jeg, at Gud overhovedet eksisterer, og hvordan kan jeg regne med det, som folk fortæller mig? Der er nogen, der påpeger den her, og det gjorde de også dengang, jeg var i min anfægtelse, det som jo egentlig er Dostojevskis trosbekendelse med, at hvis nogen de tilvejebragte beviset for, at Kristus virkelig ikke er sandheden, så vil han stadigvæk tro på Kristus, eller stadigvæk mene, at Kristus vil have fortælling om Kristus er sand. Den kan jeg overhovedet ikke købe ind på. Enten så er det med Jesus rigtigt, eller så er det falsk. Sådan havde det virkelig. Og det betyder også, at hvis det var, og det, altså, den her anfægtelse, som jeg var i, var jo i høj grad også oplevet at være på vej væk fra det hele. Altså, jeg var virkelig bange for, at jeg havde vendt det hele ryggen. Og hvis jeg havde vendt det hele ryggen, så tror jeg, jeg havde omfavnet sådan en nihilistisk hedonisme. Fordi det var på en eller anden måde, altså hvorfor give afkald på noget i sit liv, når ham jeg giver afkald for vis skyld, eller ham jeg giver afkald for, hvis han ikke findes, eller hvis han er en løgner eller noget andet. Det var sådan, jeg havde det. Så i den her scene var jeg også glad for, at jeg ikke havnede der, for jeg tror sådan nihilisme og hedonisme, det havde egentlig bare smadret mig totalt.
Så den ene front, det handler sådan meget om sådan det objektive, altså sådan, hvad kan vi vide om Gud, og kan vi overhovedet regne med det, som folk fortæller os. Den anden, den har jo så at gøre med mit personlige forhold til Gud, og hvis nu jeg har den her tvivl, men det alligevel er sandt, hvad gør det så mig til i forhold til Gud? Kan jeg overhovedet tillade mig at stille spørgsmålstegn ved hans eksistens? Er det ikke en form for majestætsfornærmelse? Og især også, når han har givet åbenbaringer til andre, og jeg afviser dem, er jeg så ikke, altså, så er jeg jo virkelig langt ude, var mit resonemang. Så, og de to fronter, de holdt mig på en eller anden måde, og de holdt hinanden i skak. Fordi jeg kunne ikke bevæge mig. Jeg kunne ikke stille spørgsmål, fordi hvis jeg stillede spørgsmål, så var jeg jo på vej til en større majestætsfornærmelse. Men en majestætsfornærmelse over for hvem kunne jeg overhovedet være sikker på, at der var nogen at fornærme. Så det var ganske ubehageligt. Heldigvis, det var ikke, altså, en del af den her voldsomme anfægtelse var i halvt år, og en anden del af det var i meget, meget lang tid. Og noget af det kan stadigvæk spores, det skal nok komme tilbage til. Men jeg kan huske, at jeg husker en beretning om Mother Teresa, som jo i sin den sidste del af hendes liv var enormt stor anfægtelse. Ikke så meget på Guds eksistens, men i højere grad på hendes rolle hendes rolle i det hele taget. Altså hvordan hun bad og bad om, at Gud måtte, at folk må se Gud igennem hende, det hun gjorde. Hun havde ingen erfaring af, at det nogle gange skete sådan. Og hun fik heller ikke nogen erfaring af det. Men til trods for den tvivl, hun havde, så holdt hun fast i det, hun troede på var sandt. Det var ligesom hendes udgangspunkt. Hun holdt fast i det, hun troede på var sandt. Og blev ved med at gøre det, hun regnede med var sandt. Til trods for, at det ikke altid gav mening for hende. Så det tænkte jeg, okay, hvad andet har jeg? Altså jeg kan jo vælge to veje at gå her. Tvivlen kan smude i et rene ingenting. Det er jo nihilismen. Men jeg kan også holde fast i det, jeg trods alt har og ved, at noget, er der, der er noget godt i. Og det er gudstjenestefællesskabet, menighedsfællesskabet osv. Så jeg blev ved med at gå til gudstjeneste, selvom jeg synes, det var det mest mærkelige af nogensinde. Det er så underligt, hvordan ting bare kan forandre sig også. Men det er bare, at gudstjenesten ikke var noget, jeg nød, så blev det til noget, som jeg synes var det mest underlige, jeg nogensinde har oplevet. Det var sådan, der var sådan noget okult over det. At det der med, at vi alle sammen, nu rejser vi os op, og så siger vi i kor nogle ting, som nogen er blevet enige om, vi tror på. Det blev så enormt fremmedgørende. Sangene, den kirke, jeg kom i, var i høj grad også præget af sådan nyere lovsange og sådan nogle ting. Jeg kunne ikke synge med på dem. Jeg kan ikke engang huske, at jeg sagde med på trosbekendelsen. Det var også lige meget. Men jeg kan huske, at jeg satte mig ind i det her, så besluttede mig for mig selv. Nu er jeg en del af et menighedsfællesskab. Og så må det være dem, der bærer mig. Jeg kan ikke bære mig selv, jeg kan ikke bære min egen tro, jeg kan ikke bede med, jeg kan ikke synge med, men så må de gøre det for mig. Og det tror jeg på mange måder var en del af vejen sådan tilbage til en, eller i hvert fald vejen til, at jeg ikke forsvandt fuldstændig fra kristentroen. Det der så, som sagt, redningen for mig, det var sådan set, det var Martin Luther og en sermon om dåben, som han har skrevet. Og sammen med det, Regin Prenters beskrivelse af, hvad dåben er og hvad den gør. Og det, der særlig grad gjorde indtryk på mig, det var, jeg kan ikke huske det helt præcis, hvordan det er formuleret, men i hvert fald en understregning af, at den eneste vej op til dåben, til dåbens vand, det er at blive båret. Den eneste vej. Og den er jo meget, meget tydelig i barndåben. Altså de børn, mine børn, som er døbt, dem har jeg båret derfra. De magtede ikke selv at gå derop. Og det er jo i høj grad et billede af, hvordan virkeligheden er. Jeg kan ikke selv gå derop. Og det, der så sker i den dåb, det skete med mig på et tidspunkt, hvor jeg havde ingen idé om, jeg kunne ikke engang sige Gud. Og der valgte Gud så at omskabe, genskabe mig, genføde mig med hans helligånd. Det vil sige, hvis Gud har valgt at genføde mig, at gøre mig til sit barn, at frelse mig igennem vand
til trods for min manglende forståelse for nogen ting. Kan Gud så bevare mig i en tvivl, som tvivler fundamentalt på hans eksistens? Hvis det er Gud, der har handlet og gjort alting for mig, hvis alt det der har med Gud at gøre i mit liv, hvis det er Gud, der er årsag til det hele, så må den længsel, jeg har efter at blive fri fra min anfægtelse, blive fri fra min tvivl, for i stedet for at overgive mig i troen på ham, den længsel, den må være gudsgiven. Hvilket betyder, at Gud ikke har opgivet mig. Hvilket må også betyde, at jeg ikke bliver gjort majestætsfornærmelse. Og en har sagt til mig, at de gamle har sagt noget i den her retning, at der, hvor der er længsel om tro på Kristus, der er der tro på Kristus. Og det giver enormt god mening i det, netop også når vi ser det i lys af dåben, at her er det, her bliver båret, og her er det Gud, der handler alt, hvad der med Gud at gøre. Det er konstant i mig. Den opdagelse, den gjorde, at nu kunne jeg, at der kunne ligesom opstå fred på den ene front. Nu kunne jeg hvile fra, at okay, jeg har ikke begået min statsfornærmelse. Fordi det havde jeg i forvejen, og da jeg havde det, der gjorde Gud mig til sit barn. Så det, at da jeg før var i arvesøn alene, og kun alene med den, der vendte Gud mig ikke ryggen til mig, så gør han det heller ikke nu. Og netop det, at jeg har en længsel efter at tro på ham, jamen så kan jeg vide, at Helligånden stadigvæk arbejder i mig, og dåben stadigvæk arbejder. Jeg var en del af nogle sådan nogle smågrupper ud fra den kirke, jeg kom i, og der havde vi altid, vi startede altid aftenen, når vi var sammen ud med at spise, og så skulle vi snakke, og så snakkede vi om, eller sådan skulle lave en runde, hvordan har vi det? Og det var meget fint, så kunne vi ligesom spore sig ind på hinanden. Og så skulle vi også fortælle, hvordan har vi det med Gud? Og fra dag af, der havde jeg simpelthen behov for, hver gang at sige, jamen jeg hviler i min dåbspagt. Men behov for på en eller anden måde at distancere mig fra den her subjektive overgørelse af min tro, så man siger, jamen jeg bliver nødt til, jeg har ikke andet end at stole på det løfte, det promissio, som der er givet fra Guds side af. For ellers så er jeg fortabt, fordi ellers så har jeg det rigtig dårligt med Gud. jeg kan ikke frempuste nogen tro her selv. Da jeg så har gjort det i meget, meget lang tid, bare sagt, at jeg hviler min dåbspagt, så begyndte folk at gøre sig grine lidt af mig. Men for mig, der var det simpelthen en måde at minde mig selv om, jamen jeg kan godt føle, at Gud han er fjern. Og hvad så? Jeg står fast ved løftet. Og det er løftet, jeg finder mit håb i. Det var simpelthen det, der reddede min tro. Fordi så kunne jeg holde fred med den front, der hedder, vil Gud have noget med mig at gøre? Ja. Det har jeg dåbens tegn på. Og så kunne jeg koncentrere mig om det andet. Så på en måde ikke blev løst på nogen måde af en form for hvad skal man sige, bare nu en opdagelse, men mere et langt, sejt træk. Og en, der spurgte mig på et tidspunkt om den her skepsis, den her tvivl, om den ikke på nogen områder kan sammenlignes med det at lære at læse. Altså når man engang har lært bogstaverne og lært at læse det, så kan man ikke aflære sig det igen. Og det tror jeg faktisk ikke hvad angår tvivl. Fordi der tror jeg faktisk, at Gud igennem meget lang tid godt kan lede en til en form for vished. Ikke for alle, det gør han ikke for alle åbenbart, men for nogen, og jeg tror, at jeg er en af dem. Men jeg tror, at i forhold til skepsisen, der kan det sagtens være, at der er noget om det. Man ikke bare, når man ikke engang ligesom har opdaget det, at bare fordi nogen siger Gud, så er det ikke ens betydende med, at man kan regne det, eller regne med det, de siger. Men der, hvor jeg fandt hjælp til det, hvis vi lige tager det, inden vi går sådan lidt dybere ned i det lutherske, det var, jeg læste Henrik Højlunds meget fin bog, der hedder Mærk Gud. Og der henviser han blandt andet til Søren Kierkegaard og siger, at når man begynder at skilte med dyden, så bliver dyden mindre. Der har ørkenfædrene faktisk noget sådan lidt den samme pendant til det. Og det handler om, at de Guds erfaringer, vi har, de åndelige erfaringer, vi har, de er dybt private. De udtrykker en intimitet med Gud. Og hvis vi begynder at skilte med dem, så bliver de mindre.
Og det er der virkelig noget om. Altså det der, når jeg kan have en erfaring af noget, som jeg tænker, måske det er Gud. Hvis jeg begynder at fortælle det til folk, så stiller det også offentligt til skue, og jeg stiller det også på en måde frem, så det kan blive bedømt. Højlund, eller Henrik Højlund, han fortsætter så og siger, at når vi står over for nogle ting, og for en eller anden oplevelse, som kan siges, det her, det kan være Gud, det kunne også bare være en tilfældighed. Så står vi sådan set over, altså der er gode argumenter for begge dele. Det kan være en tilfældighed. Det kan være det er Gud. Men får ingen bevis for det ene eller det andet. Og mit hoved, det var på en eller anden måde skruet sammen på det tidspunkt til, jamen så må det nok være en tilfældighed, fordi der skulle bedre argumenter til, at overbevise mig for, at det var Gud, end det var en tilfældighed. Henrik Holland skriver så, at vi bliver nødt til at stole på entydigheden i det. Så man beslutter os for, at jamen, jeg vil tro på, at det faktisk er Gud, der giver mig det her, for det gør mig godt. Og det har på en eller anden måde også kunne falde mig lidt mere til ro på den front, at det er ikke sådan, fordi det på et tidspunkt tænkte jeg, jamen, så må løsningen da være sådan en deistisk forhold til Gud, at Gud han er den i det fjerne, han satte alting i gang som et Bornholmer-ur, og sådan trukker sig fra skaberværket. Nå jo, så kom han jo også med Kristus, men det er sådan en anden historie. Men det kan man bare ikke, det tror jeg bare er uholdbart, fordi hvordan skal jeg så have en personlig forhold til ham, hvis han er helt deroppe, så begynder man at hente ham ned, som Paulus siger. Så den på en eller anden måde satte mig på plads og satte mig i en retning, så jeg i dag i højere grad hviler i en tro. Og den tro, den har i høj grad, hvis man så skal sige, troslivet, om man så må sige, den har sit udgangspunkt, eller har i hvert fald et knudepunkt i gudstjenesten. Og den har et ankerpunkt i det objektive ved troen. Og det er det, jeg synes, det er der, hvor jeg synes, hvor det lutherske virkelig, virkelig har noget at byde ind på. Det er sådan de objektive sider, altså det er sakramenterne. Det er, at nåden, det er ikke noget, jeg finder, det er noget, der bliver formidlet til mig. Det er noget, der bliver givet mig. Og det her er bare en kæmpe, kæmpe forskel fra, at det er noget, jeg skal vide, eller det er noget, jeg skal føle, det er noget, jeg skal opleve osv. Nej, det er Guds ansvar. Og jeg synes, noget af det, der gør den lutherske lære så ekstremt stærk i det her, det er, at vi er, for mig at se, nu siger jeg, at det her det er et postulat, det har jeg stadigvæk til gode at undersøge, men for mig at se, så er vi den eneste reformatorisk gren, som har holdt fastvendt, som har en sakramental forståelse af kristendommen. Og det vil sige, at vi er den eneste gren i hele kristendommen, som har en sakramental forståelse af, hvad hedder det, af kristendommen, som har Bibelen som eneste åbenbaringskilde. Fordi vi har jo den her sakramentale forståelse af kristendommen til fælles med i hvert fald katolikkerne, og for så vidt jeg også ved, de ortodokse går jeg ud fra. Jeg ved ingenting om ortodokse kirke. Men katolikkerne, de har på en eller anden måde set sig nødsaget til at have traditionen til at bakke Bibelen op. Hvor en luthersk vender det om og siger, nej, det er Bibelen, der bakker traditionen op. Det er Bibelen, der giver traditionen sin autoritet. Og det synes jeg virkelig er stærkt. Det er virkelig et robust udgangspunkt. For det betyder, at det er Bibelen, som jeg kan... Altså, det er Bibelen alene, jeg kan finde ud af, hvem Gud er. Det er Bibelen, som kan fortælle mig, hvem jeg er, og fortælle mig, hvem det er, Gud er. Så er vi nogle gange i vores sådan, især den her... Sådan, Sola scriptura-tradition, vi har altså skriften alene, nemt kan komme til at tænke, jamen så er det mig alene med skriften, nu skal jeg finde ud af, hvem Gud han er. Men Luther skal jeg faktisk modsat. Nej, nej, det er mig, der er subjektet for Bibelen, altså det er mig, der bliver gennemlyst af Bibelens ord. Så i denne henseende, så møder jeg i den lutherske en sådan en meget, meget, meget positiv forståelse af en passiv kristen. Altså ikke forstået på den måde, så bare lægger mig tilbage, så skal jeg ikke gøre noget som helst, men forstået på den måde, at det er Gud, der gør mig en tjeneste. Der er Guds tjeneste også. Det er Gud, der midler sin nåde til mig. Det er Gud, der kommer til mig. Det er Gud, der møder mig i det, jeg bliver slidt op til dåben, og hver bliver gjort til hans barn.
Det er for mig enormt robust. En af de ting, der kom til, der virkelig også prægede mig i min studietid, og sprak mig endnu mere ind i det lutherske, og glæden ved det, det var faktisk, fordi der var nogle af mine studievenner, som konverterede til katolsk kirke. Og dem skylder jeg en stor tak. Det gør jeg virkelig, fordi de diskussioner, vi havde der, var enormt lærerige for mig. Og de indvendinger, de havde, synes jeg egentlig også var på deres plads. Altså de, for eksempel i forhold til autoritetsspørgsmål. Altså kan vi nøjes med Bibelen, eller har vi behov for et lærerembede i Rom, der afgør, hvad den rette tolkning er? Og det ledte mig så ud til at skrive speciale om netop det som afslutning på mit studie. Altså, jeg tror ikke altid, at speciale bliver helt præcis, som man gerne vil det, men at man har en vejleder, som også har sine vinkler i det. Men det var enormt spændende, og netop også den her forståelse af, at det er Bibelen, der oplyser mig. Altså, jeg er subjekt for den bibelfortolkning, om man vil. Og det, at Bibelen er udgangspunktet, det værner os mod den, som man i hvert fald i en luthersk sammenhæng vil kalde den, en styret vilkårlighed, som katolske kirke er underlagt. Men samtidig så i den diskussion med de katolske, åbner sådan set også øjnene op for, at vi kan ikke, vi skal ikke, vi kan ikke, vi skal ikke, vi skal ikke, vi skal ikke, det snit, vi sætter i 1500, det må ikke være for dybt. Det er klart, der er noget, der vi har gjort op med. Og jeg mener virkelig, at Luther, det var på sin plads, at Luther gjorde op med den katolske forståelse og retfærdiggørelse af, som man jo egentlig kan diskutere på det tidspunkt, i hvert fald så har gjort op med den forståelse af tro og gerninger, som han gjorde. For jeg mener, at de tager fejl, helt grundlæggende set. Og hvis ikke de tager fejl, så gør det hverken fra eller til, om jeg er katolik eller om jeg er lutheraner, fordi min syndighed, den er så stor, at jeg har behov for en Gud, der ikke kigger på mine gerninger. Men samtidig må jeg så også erkende, at de katolske, netop med deres sakramentale syn på kristendommen, er langt tættere på os end mange andre kirkeretninger, netop på baggrund af det. Og så er der nogle steder, hvor de tager fejl, for mig at se. Og netop ved den sakramentale forståelse af kristendommen, der har vi bare noget til fælles, og et fælles fodslag og et grundlag, som bare er enormt vigtigt, og som vi også kan høste enormt meget fra. Så jeg sådan i det sidste stykke tid har jeg sådan på gået sådan, altså vi har jo meget med, vi skal jo kalde os noget, vi skal jo, jeg har været missionær i Liberia, der var det meget vigtigt, hvad man var, om man var baptist, eller man var baptist, eller man var luthersk. Det definerer man enormt meget ud af. Ikke kun teologisk, men også fællesskabsmæssigt. Men jeg tror, jeg ligger sådan et sted, som at være evangelisk, katolsk, luthersk. Fordi netop den der sammenhæng med hele kirken, altså hele vejen tilbage til år 0, det fællesskab, der er bare enormt værdifuldt. Og derfor ynder jeg også, at jeg gør ikke så meget, men man kan godt lide det, jeg opdager, hvad der egentlig er sagt om forskellige ting, altså før Luther. Bernard Clairvaux læste jeg i forbindelse med, at vi skulle sige noget omkring ydmyghed og hovmod. Og det, han sagde der, var for mig at se, der er bare enormt meget, altså han har skrevet et helt værk omkring det her, som bare enormt rigdom, der er bare enormt rigdom med den her, i det, han har skrevet omkring det, som vi kan lære enormt meget af. Vi behøver ikke altid gå til filosofer eller nutidige forfattere, der har skrevet noget og sagt noget i kirken, som bare er enormt værdifuldt. Senere han fandt sig ud af, at netop Bernard Clairvaux var en af dem, som inspirerede Martin Luther enormt meget. Ja, lige præcis. Ja. Så hvis man sådan, altså en anden ting er så også, at hvordan er vi så teologer? Fordi jeg kan godt forstå dem, der valgte at konvertere til den katolske kirke. Fordi der er noget trygt i, at man har en, der udstikker en retning. Altså man har en pave, der fortæller, hvad der er ret og hvad der er forkert. Og det, jeg virkelig skal tro på, det er meget grovt sat op det her, men det, jeg skal tro på, det er jo sådan set en katolsk katekismus. Det er min tro. Det er mine holdninger. Og der kan det jo, altså når vi ser på det sådan folkekirkelige landskab, som jo, hvor de fleste præster er enige om, de er lutherske, så er det nærmest en, altså, sådan en gummititel. Jo, det siger intet. Fordi man kan jo næsten proppe alt ind i den betegnelse. Det er ligesom det er at være grundtvisk for mig at se. Man kan proppe alt ind i det at være grundtvisk, så længe det bare rimer på en eller anden måde med frihed.
Og det vil jeg sige, det er jo så også noget af det, der kan skræmme mig som Luthers teolog, det er, hvad er det, der holder os fast? Og der vil jeg jo mene, at Bibelen holder os fast. Men det vil andre også sige. Okay, så har vi i hvert fald også nogle bekendelseskrifter, som holder os fast på en eller anden tolkningstradition. Og derfor mener jeg netop også, at traditionen er vigtig inde i det her. Vi skal ikke isolere os fra den rigdom, som har været fra kirken af, helt fra gammel tid. Det er jo det her udtryk med, at man er sådan vejfarende, eller teologien er vejfarende, altså teologi er ved via torum. Hvor det er Karl Barth, der faktisk beskriver det her med, at teologien den er ufuldkommen. Men derved er vi hele tiden, vi går fra en sådan uophørlig bevægelse, fra det kendte til det ukendte. Altså i vores, hele tiden vores arbejde på at lære Gud bedre at kende og vide, hvem han er osv. Og han beskriver det som en pilgrimsvandring. Og det synes jeg egentlig er på en måde er en fin beskrivelse af teologien, det er en pilgrimsvandring. Det handler om at komme tættere på og at få en større forståelse af, hvem det er, Gud er. Og for mig, altså, der er det vigtigste at sige ind i den sammenhæng, det er Jesus. Altså Jesus, han, som sagt, er blevet udsendt som missionær, og der, det var også en luthersk sammenhæng, så det første, jeg skulle undervise på i den her bibelskole, den afrikanske bibelskole, det var de lutherske bekendelseskrifter. Jeg kan huske, at jeg var virkelig op på forhånd og tænkte, hvordan i verden skal jeg tage tyske dokumenter ned i en liberiansk sammenhæng, og så forsøge at få dem til at forstå det her, og forsøge at få dem implementeret i deres tro? Det virker som en absurd opgave. Og på en eller anden måde var det også, især fordi jeg havde den manglende erfaring inden for det tværkulturelle. Men det jeg opdagede, det var, at det som kan samle på tværs af nationaliteter, på tværs af forskellige måder at tænke på, jamen det er jo sådan set personen Jesus. Personen Jesus og relationen til ham, det er sådan set det, der kan bryde grænser, kulturer osv. Og det er ikke for at sige, jamen så skal vi bare sige Jesus osv. Nej, det er ikke det, det handler om. Det handler om, at det er ham, vi har i retten imod. Og den Jesus, som hele kirken har været på vild pilgrimsvandring frem imod siden han far til himmels, og sammen med for at sige det, det er ham, som jeg tror på, det er ham, som jeg længes efter, at fællesskabet til ham, det skal fuldendes, som den dag skal. Nu skal vi snart fejre alle helgen, som i høj grad netop har noget med det at gøre, det fuldendte og fuldkomne fællesskab, når Jesus han kommer igen. Så det er sådan der, hvor jeg sådan er landet. Altså luthersk vane, det betyder, det synes det er svært at definere netop, fordi der er så mange om budet, hvis man skal definere det. Men det er Jesus, der på en måde, eller det er Jesus, der er centrum for hele troen og for hele kirken. Og netop i kraft af den sakramentale understregning af troen, som der er i det lutherske, så er kirken og gudstjenesten blevet en af de stærkeste trosudtryk for mig. Og det er derfra også, at hele min trosvandring har sit udgangspunkt. Og det er også Luther, der skriver der i Deutsche Messe, at vi skal ikke gå i kirke, fordi vi er kristne. Vi skal gå i kirke, fordi vi har behov for at nå det Gud. Og så kan vi de 7 andre dage opføre som kristne. Eller 6 andre dage opføre som kristne. Og det er netop, altså, det er nok der, hvor jeg, hvor det kan jeg virkelig godt forstå. Altså, det på mange måder sætter en streg under det kristne liv, som jeg i dag har. Ja, det var en lang smør. Ja, så fint. Jeg har skrevet lidt ned her, som jeg godt kunne tænke mig at spørge lidt ind til. Hvor skal jeg starte? Måske det med pietisme. Du taler om, at du var meget pietistisk, når du blev sådan lidt mere reflekteret om de kristne, eller der
der i starten af dit kristne ungdomsliv og så videre. Prøv lige at sætte et par ord, hvad pietistisk, hvad tænker du på der? Ikke, vi kan høre klokkespillet herude, men det må jeg lige, det må jeg lige finde jer i. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg blev startet på, jeg lige på HTX i min gymnasietid. Og der skulle vi også præsentere os selv, og der i ungdomsårene, der var det jo meget vigtigt, at man, eller der var jo meget vigtigt emne, man diskuterede, det var, hvordan positionerer man sig, når nu man starter for eksempel en ny klasse. Skal man sige med det samme, at man er kristen? Det gjorde jeg altid. Jeg fortalte, jamen jeg er kristen. Og så var der så en, der spurgte, hvad mener du egentlig? Du siger, du er kristen, det er jeg også. Nå, men jeg er sådan personlig kristen. Nå, men personlig, men jeg, det er egentlig også personligt for mig, at jeg er kristen. Men jeg synes egentlig, det er et meget godt billede på den der sådan en pietisme, som jeg i dag får lidt knop over. Der, hvor det er vigtigt, at man i nogen grad løfter sin egen kristentro op over andre. Altså den skal være særkendt, særegen. Den skal være noget særligt i forhold til den kulturelle kristendom. Kulturkristen kan næsten blive sådan et skældsord. Det, jeg dog har erfaret som præst, og som jeg var enormt glad for at erfare, det er, vi kan simpelthen ikke vide, om vores tro er større end dem, der ikke kommer i kirke. Det aner vi ingenting om. Jeg kan huske, jeg sidder ude ved et menneske og beder fader vor, hvor vedkommende så siger, den bøn har jeg bedt hele mit liv. Okay, jamen du har ikke kommet i kirke. Hvad er så det? Det kan jeg jo ikke bedømme. Og der er den pietisme, som i hvert fald levede i mig, den der, hvor jeg havde behov for ligesom at distancere mig fra den mere sådan profane kristendom, om man så må sige. Den har jeg det svært med i dag, fordi jeg ved ikke, jeg kender ikke hjerterne. Det er kun Gud, der gør det. Ja. Okay, altså hvis jeg forstår dig rigtigt, så handler det ikke så meget om, altså når du siger positionere sig, så hører jeg det som du må korrigere mig, hvis det er, men så hører jeg det som, at det handler simpelthen ikke om, at noget er sandt, og noget andet er falsk, eller at sandheden er relativ, eller bekendelsen er relativ, men mere en vurdering af ens subjektive tro, er det rigtigt forstået? Ja. Altså temperaturen på ens tro og sådan noget. Altså man kan jo sige det måske lidt flat, at det handler om at tro så meget og så rigtigt som muligt. At det, jeg ved ikke, om man kan sige det på den her måde, men at ortopraksien på en måde bliver det tungeste frem for ortodoksien. Altså det bliver mere tungt, hvordan jeg opfører mig som kristen, og hvordan jeg udtrykker mig som kristen, og hvordan jeg lever som kristen, end hvad der er sandt, sådan rent bibelsk forstand, eller det går med dogmatikken. Yes. Det var den ene position, som du på en eller anden måde har reageret imod i den tro, altså en eller anden, den der vurdering af, hvor kristen er man ud fra, hvad man kan se, ikke også? Den anden ting, du nævnte, det var det karismatiske, og der satte du ord på, at man havde forskellige indskydelser og profetier og sådan noget. Altså måske har jeg to spørgsmål i det. Det ene, det er, hvad er det usunde ved den karismatik, som du taler om? Og måske også det med hvis vi tager det der med profetier og indskydelser. Kan der være tale om, at det er åndsslet, eller hvad tænker du? Altså personligt for mig kan jeg sige sådan, at jeg synes, det er meget udfordrende med de her profetier og syner og indskydelser, man kommer med, fordi jeg synes pludselig, at man kommer med noget og siger, at det her er Guds ord, hvor jeg vurderer, at og så samtidig, så kan de her ord ikke gå i opfyldelse. Nogle gange så er det forkerte, men det er lidt lige meget, fordi så har man prøvet sig frem. Når jeg ser på profeti i Bibelen, så er det meget alvorligt, hvis man er en falsk profet osv. Nå, det var så min egen tilgang. Men altså, det karismatiske, du opponerer imod, som du selv har på en eller anden måde været en del af, eller i hvert fald haft en kontakt med, og så det andet, det er
sådan en åbenbaringsbærende nådegaver? Hvilken rolle skal de have i dag? Lad os tage det først i forhold til sådan opgør med det karismatiske. Altså jeg tror, der var på et tidspunkt, jeg var sur. Jeg var faktisk vred. Og det var jeg, fordi jeg oplevede, at den her tilgang til nådegaver, tilgang til sådan det åndsfyldte liv, eller hvad det nu engang var, ikke bragte mig tættere på Gud, men bragte mig længere væk. Altså det var en del af det var en del af den anfægtelse, jeg fik. Og det blev jeg gal over, fordi jeg følte mig på en måde snydt. Jeg følte mig, jeg tror, der, og, det, og dermed, det er ikke, altså, det er også vigtigt at understrege, det er ikke fordi, der nogen har gjort det her i ond tro overhovedet. Det, det gjorde i hvert fald job med mig, det var, at jeg i høj grad kom til at kigge på mig selv, og hvad jeg har oplevet, og hvad jeg kunne, hvilke nådegaver jeg havde, hvilke syner jeg havde eller ikke havde, når man nærmere trykker på det sidste. Og det er for mig at se en af de aller største udfordringer, som jeg møder hos nogle karismatikere. Det er, at den her åndsoplevelse eller åndserfaring bliver noget, der bliver knyttet meget, meget tæt på mit eget jeg. Og så kan det godt være, at jeg så kommer med Bibelen og så siger, at det her hænger ikke sammen. Men når det er knyttet så tæt på mit eget jeg, så er jeg også på en måde blevet gjort til et med det billede, der er blevet fremsagt, eller som jeg selv har fået, at det er næsten umuligt at have en ordentlig samtale omkring det. Fordi hvis jeg kritiserer og afviser billedet, så afviser jeg også personen. Det har jeg oplevet jeg er færdig i. Der er nogle ting, der er blevet sundere med årene. Det vil jeg gerne anerkende. Men lige der, da jeg var en del af det, der var det i hvert fald det, jeg oplevede. Så i forhold til de der ting der med profetier og altså jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke om det, andet end at jeg tror virkelig, at man skal være varsom. Altså noget af det, som er jo kendetegnet ved den lutherske teologi, det er, at en teolog, det bliver man igennem meditation, bøn og anfægtelse. Og anfægtelsen, den må vi have med os, fordi den hjælper os til at se tingene mere klart. Når jeg går på prædikestolen, er jeg anfægtet, fordi det, jeg får sagt her, det er et kæmpe ansvar, jeg har fået her, at jeg er sikker på, at det, jeg siger, det er også nogle gange stemmer overens med skriften. Det har jeg en overbevisning om, men jeg er stadig anfægtet over det. Og det tror jeg netop også, bevare mig mod hovmod. Fordi der kan nemt komme en vis form for åndelig hovmod, når det er, at man lægger så meget vægt på de syner og billeder osv., man får, fordi jeg har hørt af nogen, at helligånden er jo ikke til stede inden mission. Jeg har aldrig hørt noget mere altså større sludder. Altså, helligånden er til stede der, hvor der er et troende menneske. Helligånden er til stede i kirken. Helligånden er til stede i nådemidlerne og i sakramenterne. Så fordi man ikke har tungetal til en højmesse, det er ikke ens betydning med, at helligånden er fraværende. Overhovedet ikke. Så gør de her åndsoplevelser til et kirkekendetegn. Det er for, så man skal bare udsvære Marie for mig at sige. Jeg har stadig til gode også at dykke ned i det, Paulus mente, når han skriver i 1. Korintherbrev, at når I kommer sammen, så har nogen en salme, nogen en tungetal osv. Men jeg må så også bare erkende, at den højmæssige tradition og den liturgi, vi har, den kan spores virkelig langt tilbage. Og den kan spores, altså, og de første, eller da den opstod, så at sige, de var jo ikke uvidende omkring det, Paulus han skriver omkring det. Men at den alligevel vælger, at gudstjenesten skal forløbe på den måde med liturgiske bønner, med nadveren som et kendetegn, så må der alligevel, så har det for mig at se en vis vægt i det. Så, men hvad sådan, altså, jeg har mødt mennesker, hvor jeg ikke har været i tvivl om, det de har oplevet, det er sandt. At de har mødt Jesus, eller de har oplevet, at du har sagt noget til dem. Men det har bare en anden, nogle gange en anden indpakning.
Fordi når det, når det, når, altså der hvor jeg har det sværest med det, og det er ikke fordi jeg siger, at det er forkert eller noget, det er bare, jeg kan mærke sådan rent psykologisk har jeg det sværest med det, det er, når de her åndsoplevelser, eller de karismatiske nådegaver, de bliver fremhævet ved, at man skal gå op på en scene foran rigtig, rigtig mange mennesker. Så er der noget i mig rent psykologisk, der stejler. Og, fordi det der stiller mange, mange flere spørgsmål, end det egentlig kan svare for mig. Ja. Ja, altså en ting, som jeg også synes er lidt udfordrende der, det er i forhold til, at Helligånden for eksempel ikke er til stede. Der forbinder man også meget Helligånden med en meget rar følelse et eller andet sted fra mig, at jeg har en særlig identitet, en særlig opgave, som han ønsker at bruge mig til. Når noget af det, som Helligånden bliver ret meget beskrevet som om, at Jesus, det er Helligånden som en, der afslører, en, der vækker syndserkendelse, og da vi hører om Johannes Døber, der taler om åndens dåb, så handler det om i den grad om at afsløre synd, og han kommer med dom, ikke også? Så det har man også, altså det tror jeg, at man nemt kan få i sådan nyere post-rationalistiske og pietistiske kristendom, sådan en meget nem fokus på, at Helligånden er der til at få booste mig, for at fremhæve mig på et eller andet sted. Jeg skal finde meget ud af, hvem jeg egentlig er. Hvor Helligåndens virke, måske i Bibelen, sådan læser jeg det i hvert fald, er meget mere fokuseret på, at jeg skal forstå det rigtigt, glemme mig selv, og finde ud af, hvem Gud er. Ikke også? Ja, og det er helt enig med dig i. Og jeg har nogle gange hørt nogen sige sådan her, så mærker jeg, at Helligånden kom. Og det er egentlig så god at mærke, hvordan det lige mærkes, når Helligånden kommer på den måde der, altså når jeg fysisk modtager sakramenterne. Men det bliver oftest beskrevet, og det er der, hvor min skepsis bliver vagt, det bliver oftest beskrevet i forbindelse med store lovsangsarrangementer. Og det bliver netop ikke beskrevet som en synserkendelse, eller det nogle gange kan det godt beskrevet som værende, at jeg oplever mig meget lille over for Gud. Det er jo en legitim følelse også erkendelse. Men det jeg bare godt kan tænke, det er, hvis nu man gik til en hvilken som helst anden koncert, vil man ikke kunne finde en følelse, og det er jo svært at sige, når jeg ikke har oplevet det på den måde, men vil man ikke kunne finde en følelse, som er næsten, altså som sagtens kan sammenlignes med det, man oplever der. Men, og så er vi sådan lidt tilbage til det, Henrik Højlund sagde, det der med at knytte sig til entydigheden. Fordi det er ikke fordi, jeg vil afvise, at du fik en oplevelse af, at Gud han var nær dig. Det var rigtig godt. Men det er altså som slik til et måltid, altså som desserten, fordi vi kan ikke leve på det der. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg selv prøver det. Jeg kan ikke leve på de oplevelser der. For på et tidspunkt er der tørke. På et tidspunkt bliver ramt depression. På et tidspunkt bliver ramt af noget, der er værre. Og så er det altså ikke, at de følelser, de bobler op i en til lovsangsarrangement. Mener det er hvad hedder Magnus Malm, han har så meget fin skildring eller sondring mellem erfaringen og følelsen eller oplevelsen. Han siger, at oplevelsen, det kan jo netop være til lovsangstræf, hvor man får den her sådan her følelse inden i sig, Helligånden eller hvad det nu er, og så går man derfra, men ingenting har ændret sig. Hvor erfaring er noget, der rører dybt ind i en sjæl, og som måske i høj grad også kan være svært at hele beskrive, men som forandrer sig. Der mener jeg i høj grad, at sakramenterne taler lige ind i det der. Erfaring. Altså, jeg må sige, jeg har en erfaring, jeg ikke kan beskrive, og jeg tror også, at det har gjort noget rigtig, rigtig godt for mig, det at blive præst, at stå med elementerne i hænderne og udtale de ord, som Jesus har sagt, og som blev gentaget i 2.000 år nu. Og så få lov til at dele det ud, som er Jesu Kristi legeme og blod. Det er altså en stærk erfaring. Det er ikke nogen mavepustende oplevelse, men det er en stærk erfaring. Ja. Altså jeg personligt er nok ret følelses... hvad skal man sige, præget
Så jeg har haft mange af de der oplevelser med lovsangsarrangementer, og når ånden er kommet over mig. Men af en eller anden mærkelig årsag, så forsvandt alle de ting, da jeg blev deprimeret. Og så spørgsmålet, forsvandt Gud fra mig, da jeg blev deprimeret? Fordi at det var en frygtelig følelse. Der var ingen af de der varme følelser. Og det, som er gået op for mig sidenhen, også der læser i skriften, at det er ufatteligt lidt, man hører om, at der følte jeg mig løftet op, og der er vi sang sammen, der mærkede jeg. Altså der er fokus, for eksempel hvis vi bliver med musikken, så er fokus netop på, at det, som sangens opgave er, det er at pege på Gud, løfte Gud op, og så at forkynde Kristus, ikke også? Sangen skal prædike Kristus. Og det, som er gået op for mig, og der har jeg nok været meget bestandt, og det står jeg faktisk ved, i hvert fald indtil videre, det er, at de følelser, jeg oplever, når jeg kommer til sådan et lovsangsarrangement, eller sådan en sådan meget late musikarrangement, hvor man har sådan en plan om, at det er her, vi skal lede folk hen og sådan noget. Der opstår nogle varme følelser, men de følelser er ikke Helligånden. Altså punktum. Det er simpelthen ikke Helligånden. Det betyder ikke, at det er negative følelser. Det betyder ikke, at det er forkert, men det er altid noget respons inde i mig på eventuelt nogen Helligånds påvirkning, på ordet, på budskabet. Men det, jeg oplever, når jeg føler de følelser, det er simpelthen ikke Helligånden. Jeg kan ikke finde nogen steder i skriften, der beskriver, at sådan er Helligånden. Jeg kan finde nogle steder i vores bekendelsesskrifter, hvor man tager afstand fra, at ånden på den måde kan påvirke, eller kan lede uden om ordet, så at sige, ikke også? Så for mig er det blevet en befrielse også, jamen, når jeg mærker det ting, så er det slet ikke Helligånden. Det er mig, jeg mærker. Det er mine følelser. Det er ikke nødvendigvis, fordi de er negative eller dårlige følelser, men det er bare en respons. Det er ikke Gud, som jeg mærker. Men det kan være noget, jeg føler, fordi at jeg har fået en erkendelse eller en erfaring med Gud. Det er sådan noget helt andet. Det synes jeg er rigtig godt, det der. Og det, jeg også kom til at tænke på, det var jo, at det er jo ikke, fordi man siger, at det ikke er Helligånden, det er jo ikke ens betydende med, at man negligerer de følelser. Fordi som du siger, det er mig, jeg mærker. Altså, det er sådan modsat gnosticisme, ikke også? Jeg anerkender ikke, at jeg er noget, som føler noget. Ja. Og de følelser kan bringe en taknemmelighed frem, hvor jeg kan takke Gud. Fordi jeg må indrømme, at jo, jeg kan godt huske, da jeg var teenager, der fik jeg nogle af de følelser der. Men de følelser kan jeg også nogle gange opleve, når mine børn går rundt og synger kristne sange, eller når de beder fader vor, eller sådan nogle andre ting, så får jeg også de følelser der. Men det er taknemmelighed over. Tænk så, at jeg får lov til at sidde med nogle børn, som er velskabt, leve i et land, hvor vi har alt, hvor de kan få lov til at være trygge. Tænk så, at de er mine børn. Og så takker jeg Gud for det. Ja, lige præcis. Ja. Og jeg tænker, men jeg tænker en anden ting, som også er udfordrende i forhold til den her meget emotionelle forståelse af åndsnærværet, det er så også, når man begynder at italesætte for eksempel musikken eller en eller anden form for åndsnærværet, at det bliver sådan meget emotionelt. Det er så begynder man også at lede i den retning. Det vil sige, at man begynder at lede efter at eller lede hen til, at de her følelser skal opleves. Så det vil sige, at man skruer arrangementet sammen som, at de her følelser helst skal opstå, fordi så mærker man åndens nærvær. Jeg ved ikke, hvor gennemtænkt det er, men det er i hvert fald noget, jeg synes selv, jeg har oplevet. Også når jeg selv har været en overgang ret aktiv lovsangsleder. Uden at tænke, at føle noget for at mærke, at ånden er der, så alligevel, da jeg planlagte det, så var det sådan et narrativ, jeg på en eller anden måde planlagde, hvor først skal vi begynde med at mærke, at nu er vi kommet sammen med Guds folk, så skal vi lede os ind i en tilbedelseserfaring, og så skal vi ledes hen til en fast erfaring. Og som sagt, altså jeg synes ikke nødvendigvis, det er forkert, at man arrangerer dem på den måde. Problemet bliver, når man gør det for at skabe nogle følelser, for at folk skal opleve, at nu er ånden særlig nær. Altså det er der, at problematikken er meget stor. Jeg ved ikke,
Og altså, nu er jeg blevet meget, meget gammel. Jeg er jo 44. Jeg ved ikke, om det er det samme, der går sig gældende længere i ungdomsmiljøet, som det var, dengang jeg var ung. Fordi at, ja, verden ændrer sig. Så det er ikke sikkert, det er det samme, som det kæmper med. Men det var i hvert fald noget af det, som i situationen var det nok ikke gevaldigt mig, det kæmpede med. Men da det begyndte virkelig at gå ned ad bakke for mig, følelsesmæssigt, der var der nogle ting, der gik op for mig, at jeg havde lært af det her, du møder ånden. Jeg tror, en ting, vi i hvert fald skal der være at tale op her. Fordi jeg synes, det er svært at snakke om lovsangskultur, fordi det er meget nemt kommer til at fremstå som smagsdommer. Ja, helt sikkert. Og det er jo ikke det, der på nogen måde er hensigten her. Men det, som jeg rigtig gerne vil sige, og egentlig også gerne gøre opmærksom på, det er, at vi bliver nødt til at få en fornyet opmærksomhed på ansvaret at stå som lovsangsleder. For det er et mega stort ansvar. Ja. Jeg vil hellere være forkynder, end at være lovsangsleder. Men det er bare et kæmpe, kæmpe stort ansvar, som man bliver nødt til at have for øje. Fordi, som du siger, hvis ikke man er opmærksom, så kan man komme til at stå i et krydsfelt, hvor det er lidt svært at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg leger med her? Er det folk følelser? Er det manipulation? Eller er det genuin Kristusforkyndelse, der peger på ham? Og det er bare virkelig, virkelig nødvendigt, at man der har så det for øje for mig at se. En anden ting er også, nu har jeg lige læst sådan, hvad er det, en af mine teologiske forbilleder, det er Josef Ratzinger, den tidligere pave. Det, der er så særligt ved ham, og det, som jeg så godt kan lide ved ham, det er, at han har bare i alt, hvad han skriver, et meget klart Jesus-fokus. Altså virkelig stort Jesus-fokus. Og så er han bare sindssygt klog. Han er nok den største teolog i 20. århundrede, og i det 21. århundrede. Han gør opmærksom på, at i den tidlige kristendom, der kirken omfavner sådan set musikkens gave. Anerkendt virkelig, her er en gave, hvis de synger. Altså de kristne blev jo kendt for, at de gik tidligt op om morgenen og for at se solopgangen og synge sange. Altså det var det, som de kristne blev kendt for blandt romerne også. Men så skriver han, og det var nyt for mig, det anede jeg ikke, det kunne være, at det var mig, der ikke er særlig klog, men han skrev, at kirken blev nødt til på et tidspunkt at simpelthen begrænse brugen af sange, fordi den havde ledt til det sværmeri, som gnosticismen blev. Der simpelthen, hvis ikke vi er opmærksomme på den store opgave, som lovsangsleder lige besidder, så er der bare en mulighed og en fare for at lede til et sværmeri, som jo blev på det tid, altså til en af de største udfordringer for kirken i hele dens historie, altså den gnosticistiske kætteri. Og det siger jeg ikke, fordi at nu skal vi til at passe på, og vi skal skære ind og så videre. Jeg har egentlig ikke nogen intention om at kommentere på lovsangskulturen lige her, men jeg siger det mere som for at gøre opmærksom på, at lovsangsledere har et ansvar, og vi kirkelige ledere har et ansvar for at være bevidst, og det også gør os bevidste om, at musikken har meget magt. Ja, lige præcis. Noget af det der med med det smukke i musikken, skal jeg se her. Ja, den har jeg faktisk anskaffet. Nej, ja. Det ikke. Oh, ja. Ja. Den er faktisk rigtig fin, hvor vi hører en del af Luthers refleksioner omkring musik og omkring hvordan skal man skrive sange, og hvorfor skal man skrive sange på den måde. Og der er der sådan nogle, mange af de der tanker, som også kommer frem, som du nævner fra Ratzinger. Det er meget interessant, men den er super fin, den bog. Den er meget kort, men den siger noget rigtig godt om musik. Og det er jo ikke en bog, der er en del af vores bekendelser, men jeg synes alligevel, den harmonerer meget godt med vores bekendelser i den lutherske kirke. Det gør du for dem med. Så var der lidt omkring tvivlen, som du taler om, som jeg synes er meget interessant. Tvivl har helt klart været en følgesvend for min tro, og jeg må nok erkende, at for mig har det været en negativ følelse. Altså, det har været utroligt svært for mig med den tvivl, men jeg kan godt se, at set når jeg ser tilbage på det, at Gud har brugt det, til også at forme mig teologisk, hvor jeg står i dag. Men det har været hårdt med den tvivl. Og jeg mener faktisk, at på sin vis har tvivl også
været en årsag til til vantro, til til synd imod Gud, til brud på første bud. Altså hvor jeg også at jeg nævner det, fordi at nogle gange i det såkaldte postmoderne, eller hvad skulle du kalde det, der bliver tvivl sådan ophøjet til sådan en særlig åndsgave nærmest, ikke også? Så hvordan får vi en synd forhold for tvivl? Måske bedre sagt, hvordan kan vi få en sund måde at rumme tvivlen? Og samtidig også lidt i forhold til det som jeg ikke helt kan følge, tror jeg, med den der pilgrimsvandring i forhold til teologien. Altså, hvor jeg må blankt erkende, sikkert på baggrund af min tvivl, at min teologi ændrer sig. Det er der ingen som helst tvivl om. Jeg mener ikke det samme i dag, som jeg gjorde for 5 år siden, 10 år okay. siden. Desværre kan jeg sige. Men jeg er ret overbevist om, at for eksempel at vores bekendelsesskrifter er sande. Ikke fordi de er inspireret, som skriften er det, men fordi de har suget ud af skriften. Altså sagt på en anden måde, jeg kan ikke se, at noget i bekendelseskrifterne skulle være forkert. Jeg tror, at bekendelsen er sand, og derfor mener jeg også, at Barth og meget af det reformerede har når det kommer til stykket, en alt for relativistisk tilgang til teologien, altså den her evige reformation, at kirken bliver ved med at skulle reformere sig selv, eller teologien skal blive ved med at reformere sig selv, hvor jeg oplever det som det lutherske, det er, at vi skulle, der er trængt til en reformation, fordi kirken var kommet helt galt på afveje i forhold til nogle centrale ting. Og så handler det ikke om, at nu skal vi blive ved med at reformere. Nej, vi skal tilbage til skriften, og når vi står på skriften, så er vi et godt og sundt sted. Jeg ved ikke, om du kan følge mig i mit spørgsmål. Jamen, altså, når jeg siger det der i forhold til hvad hedder det, den vejfarende teologi, så siger det netop også på afgrund det samme, at jeg mener jo ikke det samme, som jeg gjorde for 5 år siden. Og det på sin vis kan godt skræmme mig lidt, og der synes jeg netop, det er vigtigt, det du påpeger, at vi har nogle bekendelseskrifter, som kan være nogle vejpæle for os i vores vandring med Gud. Og der synes jeg, at vi skal også finde fra, altså den der, den normerende norm og den normerende rådede norm, skal vi altså til at finde frem og snakke om, fordi jeg tror for mange kristne i dag, der er det uklart, hvilken rolle bekendelseskrifterne har. Hvor jeg har mødt den der med, om at i nogle sammenhæng, at have taget den lille katekismus frem, hvor jeg sådan, nah, skal vi læse Bibelen også? Jo, men det er rigtigt, det skal vi. Bibelen, det her kommer vi simpelthen ikke udenom. Men bekendelseskrifterne, de viser os, hvad det er, vi tror på os. De hjælper os til at forstå, hvad det er, skriften mener. Og især, altså, trosbekendelsen, den apostolske, der vil jeg give Printer fuldstændig ret i, når han beskriver det som en lovsang. Det er en lovsang til Gud, fordi det beskriver Gud som sand. Og det vil jeg, det synes jeg er vigtigt at tage frem. Og det på en eller anden måde, for lige at binde knude på det, som vi snakker om i forhold til lovsangskultur, det kan man egentlig også godt huske på, når det er, man skriver lovsang. At på en eller anden måde, så modellen for det her, det er den apostolske trosbekendelse, for den så skyld også kendelse, fordi den siger noget sandt om Gud. I forhold til det der med reformationen og så videre. Jeg må indrømme, at reformationen for mig er kun glædelig i det, vi holder fast i, den genopdagelse. Altså, Luther gik tilbage til det, der er sandt, fordi der var en masse misbrug i kirken. Og det hæver over enhver tvivl, at der var misbrug i kirken. Men når nogen formulerer det som på den måde, ej, hvor var det godt, at Luther brød med kirken, så kan jeg ikke dele den glæde sådan fuldstændig udelt. For mig er det en sorg, at vi er skilt fra den kontinuitet, som trods alt var til stede i den romerske kirke. Men det var fuldstændig umuligt at være der. Jeg læste noget interessant her for nylig. Det var faktisk en kardinal, der anerkender, han skriver, at altså, det var ikke nogen succes for Luther, han brød med kirken. Absolut ikke. Det har han jo ret i. Det var overhovedet ikke nogen succes, men det var den eneste mulighed. Og kardinalen her indrømmer faktisk, at det var på baggrund af politiske faktorer,
at det hele reformationen skete med Luther. Mm. Det er jo interessant, at en kardinal i den katolske kirke siger det, fordi det betyder jo, at det ikke længere bare er teologi, det handler om, men der var nogle magtfaktorer, som spillede ind. Og det vidner jo bare om, at kirken på det tidspunkt, den katolske kirke, var rådden, og den ledte folk vild, når lige frem, at den politiske faktorer er med til at splitte kirken af i atomer. Så når også jeg mødte den kritik fra det katolske hold om, at Luther han var medvirkende til, at vi i dag har over 33.000 demonationer ud over verden, så nej, det synes jeg faktisk ikke, vi kan sige rendyrket, fordi det var sådan set Luther, der blev smidt ud af kirken. Han ville reformere den. Så ja, så det var lige en kommentar til det. Men ja, altså bekendelsesskrifterne, ja, de er sande, sådan har jeg det også, fordi de netop bekræfter, og er blevet bekræftet af Bibelen. Ja, og jeg tænker netop, at det er en af de store udfordringer også for pavekirken, altså at det bliver meget svært ved dem at skulle reformeres, genopdage evangeliet, vende tilbage til det evangeliske budskab på grund af deres teologi. Altså netop på grund af deres syn på lærerembedet og traditionen for den sags skyld. Og så dermed også skriften. Altså, de kan jo ikke vende tilbage og sige, at det er forkert, at vi ikke har godkendt skriften alene, eller at det var forkert, at vi har tolket hvad hedder det, Matthæus, hvad er det, 18 er det ikke det, med nej 16 nej lige meget, der var Peter, der var hvor Jesus siger, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke, ikke også, ja. Hvor de har taget det som om, at det handler om paven, ikke også, altså de der ting, det kan de jo ikke bare vende ryggen på grund af de der politiske ting, der var, også blandt andet i middelalderen, der har man låst sig fast, trængt sig selv op i et hjørne, som man ikke rigtig kan komme ud af, uden at man skal bryde fuldstændig med fundamentale læresætninger i den katolske kirke. Og det synes jeg nemlig også er en sjov, fordi jeg synes, det kunne være så værdifuldt, hvis vi kunne, hvis den romerske kirke ville vende tilbage og blive en del af den bibeltro, bekendelsestro kirke igen, men jeg kan ikke se, hvordan det kan lade sig gøre på grund af deres syn på fundamentet, altså det læremæssige fundament, ikke også? Ja, for den katolske kirke kan jo modsige sig selv. Nej, det er jo det der, hvor udfordringen ligger. Ja, og derfor vil du også opleve, at man vil også begynde at tolke mange af pavernes udtalelser. Man prøver at få det harmoniseret, fordi at hvis de... Og så prøver man selvfølgelig også at argumentere for, at det ikke er en sand pave, sådan som en del katolikker vil sige om Francis nu, ikke også? At han ja, ikke det er jo meget interessant. Men der er også noget der... Han skulle vist have sagt, at der er sket en dogmatisk udvikling. Det er jo ret vildt for en pave at sige det. Ja. Ja. Ja, det kommer an på, hvad man mener, fordi de har jo også, at åbenbaringen kan blive mere og mere, altså tingene kan blive mere og mere åbenbart. Ja, men det er så, vi snakker om en åbenbaring, der springer frem, ikke udviklet. Ja, så det er jo sådan en, men det handler jo netop om også kvinders rolle i tjenesten, som de begynder, som Pave Frans begynder. Ja, som direkte er imod kirkens lærer, ikke også? Ja. Ja, det var en ting, du nævnte i starten, som jeg synes er interessant, som også har været en kamp for mig. Det er omkring synet på videnskab, naturvidenskab, og så særligt første Mosebog, de første 12 kapitler, eller måske særligt i hvert fald de første 12 kapitler, og i særlig høj grad kapitel 1 i første Mosebog, og måske kapitel 2. Jeg har også været meget på en vandring der, og har svært ved at se, hvordan det kan hænge sammen. Men jeg er endt der, at jeg har meget svært ved at se, hvordan man kan rumme evolutionsteorien inden for et bibelsk verdensbillede. Når det er sagt, så mener jeg naturligvis, at man kan være en troende fransk kristen, selvom man har et forkert syn på første Mosebog, det første kapitler der. Men netop på grund af menneskets ophøjethed
forstået rigtigt. Altså der er for eksempel salme 8, ikke? Også kun lidt ringere end Gud. Og en art, jeg har svært ved at se, hvordan evolutionsteorien kan passe ind i, at mennesket er noget, der er udviklet frem, og i den forlængelse syndefaldet, altså er det sådan en historisk beretning, eller ej, hvordan kan vi forklare arvesynd, hvis ikke det er med udgangspunkt i den konkrete hændelse, vi ser der. Mm. Så evolutionsteorien har meget svært ved at få passet ind, fordi det er også ret tydeligt, at i første Mosebog 2, hvordan arterne bliver ført frem til Adam, hvordan han skal give dem navn. Og der er nogle ting i første Mosebog kapitel 2, som bliver gentaget i den nye testament, og bliver talt for historiske kendsgerninger, ikke også? For eksempel ægteskabsinstitutionen, som både Paulus og Jesus tager op som historiske faktuelle ting. Der hvor jeg har fornemt at inden for de stærkt konservative lutherske kredse, hvor man mest har diskuteret, det er forståelsen af første Mosebog kapitel 1. Er min oplevelse, altså evolutionsteorien har jeg umiddelbart oplevet som at når man tager den op, så har det mere været i nogle periferier inden for den lutherske ortodoksi, om du vil. Altså, sådan har jeg i hvert fald oplevet det, men altså igen, det er længere til siden, jeg var i det teologiske, akademiske miljø, end du var. Med første bog kapitel 1 har der været forskellige teorier, altså særligt tydeligt Jens Brun Kofod fra Dansk Bibelinstitut, som har ført sådan meget an på en forskning, som baserer sig på, at første Mosebog kapitel 1 er en på sin vis symbolfortælling omkring templet og tempelforståelsen, altså tempelsymbolikken. Hvor jeg synes, at jeg synes, det er meget svært at forstå det i den helt bibelske ramme. Også når man for eksempel skal argumentere for hviledagen, så er det meget tydeligt, at det er en bestemt dag, man taler om, og ikke en for eksempel en stor periode, eller hvad det måtte være. Så for mig har jeg svært ved at se, hvordan man kan undgå at være ungjordisk kreationist, når man ønsker at fastholde et højt syn på skriften og på bekendelsen. Men ikke, altså, hør mig rigtigt, ikke også? Jeg fratager ikke for et kristendavn eller noget den stil. Det handler noget om bibelforståelsen og skriftens klarhed. Jeg har meget svært ved at se, for det passet ind, hvis man ønsker at stå fast på skriftens ufor, altså at den ikke kan modsige sig selv, at den ikke kan, at den er klar i sit udtryk, at den er harmonisk. Der har jeg meget svært ved, at man kan rumme særligt evolutionsteorien, men til sin grad, vis grad også Big Bang-teorien, kommer an på, hvordan den forstås. Men i hvert fald, hvis det forstås som at der er en progressiv udvikling i tingene, så har jeg utrolig svært ved at se, hvordan man kan harmonere det med et ønske om at være bibeltro, selvom jeg anerkender, at der er folk, som jeg har stor respekt for, som er uenige med mig. Altså, og en anden ting, du måske får til det der, det er jo døden, hvilken rolle den har i skaberværket. Ja. Fordi jeg synes, det er netop første Mosebog 3 jo udtrykker, at døden er et fremmed element. Ja. Og der er døden jo i evolutionsteorien jo en katalysator. Det er jo en vigtig del af. Ja, præcis. Så altså, jeg har ikke landet på noget, for jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Altså, det må jeg simpelthen indrømme. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Fordi alt det, du siger, jeg er helt enig. Altså, jeg er helt enig i skriftens klarhed, og enig i den der kontinuitet, der også er gennem hele Bibelen. Og samtidig så må jeg så også sige, men betyder det så, at videnskaberne, som jo må gå ud fra, at dem, der forsker i det her, de forsker i det med rent samvittighed. Altså, det er,
ikke ude på noget i det her. Nej, det tror jeg ikke. Nej, og så det betyder jo sådan set, at der er jo en kæmpe afhægtning af det, som Bibelen fortæller, og det, som vi kan finde ud af i naturen. Det er måske også, og det er måske også fair nok, altså med den naturlige åbenbaring, den kun når os et stykke hen. Det er den særlige åbenbaring i Bibelen, vi må holde os til. Så jeg ender nok sådan på det her kujonagtige sted som en agnostiker i forhold til, hvordan skal vi forstå skabelsesberetningen og forstå sammenhængen til evolutionsteorien og Big Bang-teorien. Jeg vil sige, at evolutionsteorien, jeg har det sværest med. Altså, det er absolut. Jeg synes, Big Bang, den kan, altså, det er jo sådan set bare nogle logiske konsekvenser af nogle observationer, vi har gjort os, og så nogle vilde gæt. Det er sådan, jeg godt kan se på den, ikke også? Men for mig, ja, jeg ved det simpelthen ikke. Jeg aner det ikke. Jeg tager Bibelen for gode varer, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal forholde mig til videnskaben på det her måde. Altså det jeg tænker i forhold til videnskab, og der er jeg er på engelsk med på naturvidenskabs person. Jeg interesserer mig for det, men jeg har ikke noget fagligt sådan at læne mig opad. Mit udgangspunkt i forhold til det, det er skriften. Men det er selvfølgelig også fordi, at der hvor jeg, for det første, i naturvidenskaben har der til tider været et ønske om at modbevise Gud. Det har der simpelthen været. Og for eksempel oprindelsen af den moderne evolutionsteori. Jeg ved ikke, nu er jeg begrænset, hvor meget af Darwin jeg har læst, men så vidt jeg har hørt, så har han ikke bevidst ønsket at sige, at Gud er forkert. Han er bare observeret, og det han tolker ud fra det, det er, at den bibelske forståelse med at være forkert. Men hans største inspirationskilde, hvad er det nu, han hed? Nej, det er pludselig helt væk. Men han har nemlig nogle argumenter, hvor han siger, vi bliver nødt til at forklare det uden Gud. Vi bliver nødt til at forklare det, som det modsiger det kristne åbenbaring. Altså, der bliver det sådan et meget tydeligt ønske om at være i opposition til det bibelske. Og hvorfor, det ved jeg ikke. Der kan der være forskellige forklaringer til. Noget af det handler selvfølgelig om de deistiske forestillinger fra rationalismen, hvor Gud er jo trukket tilbage, og så er konsekvensen af det, hvad bliver det så? Jamen, så er Gud væk. Men når det er sagt, så tror jeg helt enig med dig, at jeg tror, at de fleste videnskabsfolk, de er hederlige mennesker, som ikke ønsker at gøre noget ondt. Men rigtig mange af dem har samtidig også en forståelse af, at selvfølgelig kan man ikke komme med religiøse forståelser. Religiøsitet, hvis man ønsker at være religiøs, så er det i det private. Altså det må ikke være det, som styrer vores videnskabelige forskning. Og endvidere en forståelse af, at forskningen nødvendigvis skal være ateistisk. Ikke forstået som ateistisk forstået, som man ikke kan være troende, men forklaringerne må kunne forklares uden Gud, fordi vi ikke kan måle Gud, fordi vi ikke kan se Gud. Hvor mit udgangspunkt er, at jamen, Bibelen er sand, og der begynder vi. Og det vil sige, mit udgangspunkt er altid, at Bibelen er sand, og så må man forklare, at så må naturvidenskaben ligesom, når de kommer frem med nogle observationer, så må de kunne forklares ud fra Bibelen. Ja. Hvis nu, at der kom en observation, for eksempel ud i naturen, som sagde, at når vi så en firkant, og så sagde Gud så, at det er en cirkel, altså, så ville jeg ikke kunne stå som Dostojevski tilbage og sige, nå ja, men jeg vil ellers holde fast alligevel. Altså så langt vil jeg heller ikke gå. Men for mig er udgangspunktet altid skriften, og derfor er det, at jeg har det syn, som jeg har. Fordi jeg kan sagtens se, at naturvidenskabet kan man også begrunde de ting, som Bibelen siger. Har de samme observationer, som den gængse sekulære naturvidenskaben har, og bare forklare det inden for en bibelsk ramme, hvor det giver mening, i hvert fald så vidt jeg ser det, men jeg er heller ikke særlig klog. Altså, det kan være fælles om ikke at være. Jeg synes, jeg er enig med dig i det, altså, naturvidenskaben må i en eller anden grad være ateistisk. Jeg er i hvert fald svært ved at se, hvordan vi kan drive en fornuftig naturvidenskab, hvis ikke det er udgangspunkt. Men vi må heller være blinde for, at det har bare en kæmpe pris. Og den pris, det er, at menneskets værdi, des mere vi observerer, sådan ser jeg det i hvert fald, des mere vi observerer, des mindre værdi for mennesket. Ja, fuldstændig.
Fordi man må alt andet lige erkende, at et menneske, som har været der fra jordens skabelse, er mere værdifuld end et menneske, som har været her kun en brøkdel af det tidspunkt, tid, som universet har eksisteret. Det er den ene side af det. Den anden side er også et menneske, som er placeret i universets centrum, er meget mere værd end et menneske, der er placeret på en tilfældig opstået planet i et eller andet sted på et tilfældigt tidspunkt. Og den form for videnskab fører meget grusomhed med sig. Du har jo haft meget fint afsnit omkring lige præcis med naturvidenskab og kristendom og Big Bang og så videre kristianistisk, som jeg er glad for at høre. Men jeg synes, noget af det, som vi også erkender lige herover, hvor vi snakker om klima og sådan nogle ting, er, at mennesket er blevet reduceret til et problem. Og det var langt bedre for alle og alt, at vi ikke var her. Det er ubibelsk. Og jeg køber den ikke, fordi det er også en forklaring, som stammer ud af noget, altså ud af et rent gætværk. Vi aner ikke, hvad der vil ske med planeten, hvis ikke vi var her. Vi har ingen idé. Men det tror vi har. Ja. Og der har vi som kristne netop en ja-fortælling, som vi skal stå vagt ved, og det er, vi er, altså Salme 8 er sand. Det er den. Vi er kronen på skaberværket, fordi Gud har villet det sådan. Og når vi observerer noget andet i naturen, at menneske bare en organisme, som om vi dør, om vi lever, om vi er her, ikke er her, det er ligegyldigt, så er det forkert. Ja, lige præcis. Her, vi skal til at runde af. Jeg sagde, at jeg prøvede at stille efter en time. Det er vi altså overskrevet. Ja, det kan men det, sådan er det, når det er en spændende samtale, vi har gang i. Og jeg synes også, når det bliver personligt, ikke også, så er der også noget, hvad skal man sige, noget andet kød på. når det får den personlige vinkel også, fordi at så bliver det ikke bare en lærer derude, men så er det faktisk en lærer, der har indflydelse på, hvem vi er og hvor vi er som troende mennesker, og naturligvis også for os to som præster, ikke også? Altså, det er jo også en væsentlig side af sagen, hvor vi har et særligt ansvar der. Her til sidst, hvis du bare skulle opsummere, hvad er helt konkret og kortfattet de guldkorn ved den lutherske tro, som du holder fast ved, som holder dig fast ved troen, og hvad, hvorfor, hvis folk ikke er lutheranere, hvorfor skulle de gå hen og blive lutheranere, og måske nogen, som er inden for luthersk tradition, hvorfor skal det komme til at betyde mere for dem? Ja, altså grundlæggende set, så mener jeg jo, at den lutherske lærer, det er den mest sande af de teologier, vi har. Det bliver jeg nødt til at mene, det er derfor, jeg er her. Jeg synes netop, det sakramentale forståelse af kristendommen, det er en af de absolut største styrker, der er ved den lutherske. Og netop det, at det ikke bare er noget, som vi kan finde i en tradition, som en katolsk kirke, men noget, som springer ud af skriften. Det gør den lutherske lærer enormt robust. Og noget af det, som jeg jo holder enormt meget af, det er vi ikke meget inde på, men det er jo, at Luther var en fremragende sjælesørger. Det, der jo kendetegner hans teologi, er også en sjælesørgisk teologi. Og det betyder, at vi skal ikke til at komme med alle mulige svinkejerner for for eksempel at løse lidelsens problem eller noget andet. Det må have lov til at stå der. Og det kan stå der. Og det er ikke en trussel for hverken vores tro eller vores teologi. Der er ting i vores verden, som er skæve. Så netop det sakramentale og netop det sjælesørgiske, det gør for mig at se, at den lutherske lærer, den kan rumme os fejlbarlige mennesker. Det er der bare enormt meget frihed i. Ja, helt sikkert. Tak for snakken, Thomas. Selv tak. Det har virkelig været en fornøjelse. Det har været spændende. Og så håber jeg også, at jer derude, som ser med eller lytter med,
at I også får noget til at tænke over, og måske også reflektere med, hvorfor står I, hvor I står, og så håber jeg bare, at I vil blive styrket i jeres tro på Gud. Gud velsigne jer derude.